Amdi Wojciechowski er hundeekspert. Amdi er desuden i telepatisk kontakt med dyr og forstår, hvad de siger. I dag får Amdi besøg af Lonnie Devontier og hendes hund. Hej. Hej. Lonnie, må det være. Det er rigtigt. Og Prop. Det er Prop. Lad os lige sætte os ned en gang. Okay. Ja, Lonnie, før vi skal i gang med Props egentlige problem, så har jeg bedt dig om at tage en pose bræk med, fordi jeg gerne vil lave en kostanalyse. Og har du gjort det? Jamen, det har jeg. Ja, tak skal du have. Forstår du, hundens kostsammensætning er nemlig meget vigtig. Ja. Nej. Der er utrolig mange cornflakes, synes jeg. Det skal den ikke have. Jeg fik også mange cornflakes til morgenmad. Er det dit bræk, det her? Ej, den må da kraft. Det er kraftedeme, der er for ulækkert. Cut! Ja, klog er hun sgu ikke, var for. Nå. De problemer med Prop er jo, at lige så snart du slipper ham fri fra snoren, så stikker han af. Det du skal gøre, det er, at du skal snakke klart og tydeligt til Prop. Og sige, du må ikke stikke af, Prop, vel? Og hvis han gør det, så siger du bare, puh. Prøv at sige efter mig, puh. Puh. Ja, der var rigtig udtale med det samme. Det er meget flot. Ja, jeg slipper lige Prop fri her. Nej, det vil jeg ikke gøre. Jo, det kan jeg sagtens, fordi jeg har sagt, Prop, du skal blive her. Puh. Så ved Prop godt, han skal ikke løbe nogen vejen. Så derfor bliver den her. Så. Puha! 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 Hov. Jeg vidste godt, det ville ske. Han virkede bare så sikker i sin sag. Men han har sagt, at han gerne vil snakke med den, når vi fanger den, altså på hundesprog, ikke? Altså, end det betyder. Prop! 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 Puha! Prop! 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 Prop!